Vi har det motto hos Bedemand Haag, at vi gør den svære tid lidt nemmere. Og det vil sige, det kan man definere på mange måder, men når vi har et samtale med de pårørende, så vil vi gerne sørge for at lave annonce, bestille blomster og gravsten. Så når vi afslutter med folk, så skal de ikke tænke på mere, andet end at være sammen med deres familie. Det ligger vi meget ære i at kan gøre det. Når telefonen ringer hos os, og en person har mistet en nær eller kær, så er det enten Jørgen eller jeg, der tager telefonen. Og 9 ud af 10 gange er det også den af os, der tager telefonen, der kommer ud til samtale, og som kører bisættelsen eller begravelsen, hvad man nu ønsker.